Hej YouTube, hvorfor kittens? Jeg skal lave en madvideo, men vi har lige spist frokost, mig og min storebror og min far, så det bliver først i aften. Så jeg klipper den her sammen med en anden, med den som vi så laver i aften, ikke? Og så ved jeg ikke rigtigt. Så det ligger i min computer, så... Ja, så gør vi det. Nu er jeg bare i undertøj, og jeg skal bare høre musik og spille. Jeg skal faktisk lige til at lave en let's play på min computer. Det ved jeg ikke rigtig, om jeg gør. Jeg tror, jeg vil gøre det. Men ja. I hvert fald... Ja, YouTube, vi ses, når det bliver aften. Hej. Hej, chef. Så er det aften, og nu skal vi til at lave de der stegte bananer. Så jeg stiller kameraet der. Så skal jeg skåre de her brune bananer. Den er meget skarp, den kan lide. Hvor lang tid har de egentlig ligget der? Det er det en uge eller to. Wow. Det kan også være det lidt nemmere. Bare tage dem her ned. Så æberne, de tager dem her ned fra bunden, ikke? Ja, det ved jeg. Det er lidt svært. Det finder du ud. Problemet er, at de skal paneres jo. Det hele ud. Det ser fint stød, ikke? Så skal det vende til Mikkel. Okay, far. Ja. Det er jeg ikke særlig god til. Nej, det er du ikke god til, den der, monsieur. Jeg vil foreslå, at du skal... Skal jeg bare lægge mig på melen? Nej, det går ikke. Det er den nede. Så nu skal jeg tage den her. Okay, jeg skal. Det kan også være, det ikke kan lade sig gøre. Okay, i hvert fald, jeg lærer lige at pille dem der. Så vi ses. Hej. Nu har jeg melet de der bananer, eller blevet mel på dem. Og barnet er ved at stege fra lillænderne. Så vi ses om lidt, sådan 5-10 minutter. Ja, der ses vi. Hej! Det er også mere peber i. Så er koteletterne pande, og der er kommet kaj på. Så ja. Kan du spille sådan et fire små her? Okay. Så jeg skal lige finde de der batterier også. Hej! Hvis jeg ligger du. Nå, hej YouTube, vi er tilbage igen. Undskyld, jeg ikke lige har filmet i sådan ret lang tid. Det er fordi, at der stod ikke nok legingsplads til ting. Eller ikke nok ledig legingsplads på kommissionen eller sådan noget. Så har jeg lige overført tre store klip hen til min computer, og så har jeg lige slettet dem her. Så ja. Det skal jeg få resten af stykket op på YouTube. Min far filmede det, og ja, der var nogle tekniske fejl, men ja, det får jeg videre i den video. Så lægger du ud.
Spil for bananen. Jeg håber ikke, I kan bruge det. Det er byggen. Det er bananen. Puff. Bananen. Bananen. Sådan her. Puff. Bananen. Puff. Bananen, tror jeg. Ja, bananen. Puff. Bananen. Puff. Bananen. Ny dig. Puff. Banan. Puff. Skinke. Den hemmelige ingrediens. Hvorfor er den her? Den får jeg lov til at se. Vis lige den hemmelige ingrediens. Må jeg lige se den, far? For lidt. Det her er den hemmelige ingrediens, og nu viser jeg den til hele YouTube. Far, nu kan alle i verden se den hemmelige ingrediens. Det er den allerhemmeligste. Kan du se mærket der? Djævlesaft. Hvad vil det sige? Diablo. Vil du sige, det er en djævel? Far, der er et spil, der hedder Diablo. Siger du del Diablo? Der er et spil, der hedder Diablo. Det er med sådan en djævle, som man skal dræbe. Mm. Ja, i hvert fald. Vi ses om lidt, når jeg også har glædet. Jeg filmer dig hele tiden. 250. Kom. Jeg følger efter ham. Okay, kom så. Han lukker døren i Tores værelse. Jeg fik et chok. Okay, kom så. Vi må ikke lege med dørene, Malte. Så åben. Okay. Jeg må godt vente. Det hosteanfald på grund det der glas Jolly Cola. Jolly Cola. Fuck you. Okay, kom, vi går ud i køkkenet. Med light på. Hvor er aftenbjørnen hen? Det er et aftenbær, der er med fire terninger i. Og det der booty, det betyder eller numse, eller hvad noget er. Hvor det var. Okay, jeg skal til at lave noget med. Far, hvad kan jeg hjælpe med? Hvad kan jeg hjælpe med, far? Nu kan du ikke hjælpe med. Nu skal risene bare. Jo, du kan tage min telefon og starte stoppet. Okay, hvor er din telefon? Nå, der.
Det er et arv. Jeg vil lige gå over på 3 sekunder. Okay. 3 sekunder. Lige her. Okay, sådan der. Lav en nedtælling for 13 minutter. 13 minutter? Er det skal jeg sætte den 13 minutter? Ja, så nedtælling. Altså sådan her. 0 timer, 13 minutter. Ja. Okay, så gør vi det. Nu er det på spillebordet. Start. Okay. Hvad er de på? Så forklarer jeg lige reglerne. Jeg lægger den herinde. Jeg lægger den inde på spisebordet. Jeg skal lige se her. Wow, det er jo Yatzy. Hey far, det er jo Yatzy, det der. Det er ikke god blok, men vi skal bare få 4 terninger. Okay. Prøv at se, sejt lys, min far han satte op i dag. Prøv at se, tænder man. Prøv at se. Kig. Ja, den er mest, den lyser mest. Det er sexy. Og så, når man slukker, så er det helt mørkt. Det er dejligt, der er kommet lys. Stak for det, så ville det være lidt for tabt. Lad os lige tjekke på stoppet. 1 minut fra nu af. Der er gået mere end 1 minut fra. Er der mere, kan jeg slå? 1 minut længere op, så. Bare prøv at sætte den på pause. Det var så bare. Hvad så? Genoptag. Ja, det skal lige koge. How did I craft this again? I know. Okay, ja. Så er lige link ned i beskrivelsen til den sang. Dernede. Rul lige lidt ned. Og så skal I bare lige... Okay, helt seriøst, det er det ufugtigt. Så skal I bare lige tjekke den video, skorstræk sang. Bare lige dernede. Så er der link til den. Altså, how did I craft this again? Oh. I wanna know. How did I... Ja, det er ikke rigtig mere en madvideo. Det bliver den, når vi skal spise. Hvad hedder? Nå, ja, vi ses, når der er noget, jeg kan hjælpe med eller noget på bordet. Okay, det handler om, man har... Hej! 4 tager. Hej, YouTube. Så har vi fået lavet maden. Så lækker det ud. Det ser meget lækkert ud. Ja, så skal vi til at spise det. Ja. Og vi er lige... Og det er jo stegte tænkeboks for den der. Tænkeboks. Og der snød min storebror så rent. Hvor mange bananer er der? Der er 5. Men ja, i hvert fald. Hej! Du ser ikke det. Hvorfor kan du skrive? Hvad kan ungerne lave af mad? Eller drengene? Og så kan de rende over. Hej YouTube, jeg glemte helt at bedømme maden. Så her. Her er der en fuld med det hele. Kan du få en lille hund op, så jeg kan jagte den? Hvad hedder det nu? Gaffelfuld, som den hedder. Ja. Nå, det er den børn, der mener vand. Hvordan smager over det? Smager hun af det. Smager fint. Fint. Ris. Fint. Jeg kan bare ikke godt lide bananerne. Der mangler bare lige ananas. Der mangler andet. Og mango-tøkken. Ja, den er Hawaii, var den, ikke? Stegte bananer. Jeg kan ikke lide bananer. Så har de spist det. Det skal være en Hawaii-ret. Ej, jeg skal ikke være en. YouTube, jeg skrider. Jeg tror ikke, der er nogen kandidater til vandet. Hvorfor kan den skrider? Stop lige. Hvorfor kan den skrider? Hvorfor? Hej. Farvel, YouTube. Vi ses. Hej.